kystvejen her, så håber vi ikke, der er alt for meget trafik her. Der er nok en del. Hvad med sådan nogle, hvor der er rigtig trafikeret, og du ved, den ikke rigtig kommer over forbi krydset, så kører den så forbi krydset, og så bliver ude midt i krydset, eller bliver den tilbage og venter? Den bliver tilbage og venter, har jeg observeret oftest, og jeg har faktisk også observeret, hvis at den også holder tilbage for andre, så hvis der er kø hen til et lyskryds, så giver den plads. Hvis der er en vej, der kommer ud fra en af siderne midt i køen, så giver den plads til dem, der ligesom kan komme ud og komme med. Her ved den, at der er grønt for os, så der holder den ikke tilbage for fodgængerne, selvom den registrerer den. Hvis han var en fodgænger, der var gået ud, så skulle den nok have bremset selvfølgelig, men som udgangspunkt går den ud fra, at de bliver stående. Hvad med højre vigepligt? Har den styr på det? Eller jeg kan ikke lige huske, om jeg har haft den henne et sted, hvor det er noget. Jeg har ikke prøvet sådan et lyskryds, der er gået ud, for eksempel. Det kunne være meget sjovt at prøve. Det er fordi, det der ofte parkeringskælder og de der små villaveje, hvor der er højre vigepligt. Hvor der kan være højre vigepligt, ja. Jeg har faktisk ikke lige umiddelbart været ude for noget, synes jeg ikke.